charme giver varme ved alle, og smil er den korteste vej. Det hjælper på syre og galle, så livet det går som en leg. Du skal komme andre i møde og holde en dør eller to, og smile med øjne så søde, at andre de falder til ro. Charmerende mennesker er glade, de vælter sig rundt i succes. Vi lever jo ikke for at hade og gøre en dårlig entré. Så hils meget pænt på hverandre, sæt stolen på plads når du går. Spred kærlighed der hvor du vandrer, vis hensynsfuldhed hvor du står. De gavmilde er populære, og de der giver øjenkontakt, og de der et blik honorerer, får masser at skulle have sagt. Tag vare på din hygiejne, vær høflig og venlig, fordi det koster dig ikke en klejne at være galant og have blid. Om lidt skal vi ud og have pause, så øv jer på galanteri. Vær ikke så tvær og tavse, spred kærlighed og sympati. Med al jeres charme og øjne, almindelig høflighed og et tandsmil skal pausen begynde, med øjne for andres behov.